Hej YouTube og velkommen til CPC Gaming. I dag der skal vi spille noget Powercraft.me on Minecraft, og det er pisse sjovt, hvis der nu kommer nogen ud af slåsse. Det er prison eller prison eller... What the fuck? Dø dit svin. For når Jakob han ligger, så er han død. Helt ærligt, nu gider jeg ikke mere. Dræb mig en eller anden, nu går jeg bare i krig med de sejeste og swaggeste der er. Kom, slås som en mand. Din barholiker. Slås som du aldrig har slåsset før. Slås din tabermand. Slås med mig. Slås som du aldrig har slåsset før, din spade. Yeah, jeg er død. Endelig. Spader. Ja, han døde også. Spader. Nej, hvorfor kan jeg ikke komme til A mere? Jeg skulle aldrig have gjort det der, mand. Nu er alt mit gode rustning ødelagt. Yeah, de er der ikke. Yeah! Woo! I believe I can fly. Sapling tree. Ej, de er klamme. Der. Giv mig min... Hey. Tak du. Tak. Ej, har du også fakler til mig? Nej, hvor er det flot, det du har lavet her. Synes du ikke lige, jeg skal hakke det for dig? Så. Ej, der var mange gode ting, du havde der måske alligevel. Det var slet ikke så dårligt tænkt, er der? Så kan jeg nemlig lige være sådan en rigtig god mand, og så tage det hele. Jeg vil have det for mig selv. Kig mig hele verden med. Jeg vil have hele. Jeg kan ikke finde noget at synge den. Okay, vi klatrer op på toppen, og så griner vi. Ha. Hey, der er nogen, der har bygget et grimt hus. Jeg troede lige, der var nogen, der har bygget et pænt hus. Det var bare et grimt hus. Okay. Hvad er det, du vil have? Ja, du må gerne få de her 2 saplings. Og den her, hvis det er det, du vil have. Men du behøves ikke få andet. Vel, tit det. Så tager jeg det bare til et sted, hvis du tager mit diamond udstyr. Og sådan er det bare. Jeg har næsten 64 kul, ja. Fuck er jeg ved at sælge kul, mand. Jeg har lige stjålet et helt kilo kul, og nu sælger jeg det. I'm selling that. But. I go home. Ej, der er stadig 2 tilbage. One more. And now I'm going home.
3 seconds. See you later. Det skal lige være sådan en, så er der lys. Sebastian TH, yeah, i. Fuck. Jeg havde bare ikke lagt noget rigtigt sted hen. Godt. Sådan. Det var alt, jeg havde til jer i dag, YouTube. Og se igen en anden gang, hvor jeg totalt bliver flækket ud af med diamondudstyr. Hej hej.